Hej og velkommen til det her oplæg omkring Digital Forensics og Incident Response. Mit navn er Lars Blomgaard, og jeg vil guide jer igennem den her lille intro til, hvad feltet drejer sig om. Jeg er cybersikkerhedsspecialist og, og har arbejdet med feltet i mange år, nærmere betegnet 18 plus år. Og jeg har været i NNIT som værende tekniker, jeg har arbejdet i politiet som er en digital efterforsker, og jeg har også arbejdet med arkitektur, eller arbejder med arkitektur hos DSV i dag. Og i fritiden, der bruger jeg tiden hos Kea, som også er dem, jeg repræsenterer her i dag. Og jeg har en baggrund som datamatiker og et diplom i IT-sikkerhed, som jeg også har taget op på Kea. Agendaen for i dag, det er, hvorfor er D4 vigtigt? Og selvfølgelig lidt omkring forankring i virksomheden omkring det her emne. Faserne, hvordan vi styrer hændelserne, og hvad vores kapacitet er, øh, parathed, hvad er det, vi skal have styr på, inden noget går galt. Så er der forensics og analyselabs. Hvordan kan vi sætte et lille lab op? Hvordan indsamler vi viden op over tid? Fordi når noget som det her sker, så er det vigtigt, at vi holder snuden i sporet og finder ud af, hvordan, hvilken tidslinje var det, der var øh, til stedeværende i vores virksomhed. Og også, hvordan samler vi de rigtige data op, så vi kan lave den rigtige analyse og rapport til slut. Og så lidt omkring fremtiden, hvad det er, den byder. Vigtigheden af det her, det siger næsten sig selv, at det, det koster rigtig mange virksomheder penge ikke at have den her parathed. Så man kan sige, at det koster også at have noget parathed. Men der skal man jo lave en risikovurdering og sige, hvad koster det at have paratheden versus ikke at have det. Der er jo nogle virksomheder, der går ud og siger, at der vil vi ikke have paratheden indhavs, men vi køber det ude i virksomhederne, altså hos sikkerhedsvirksomhederne. Det kunne være sådan noget som CC, Stubex eller øh, nogle af de andre store på markedet. Og øh, så har man det, der hedder retainer-aftaler. Eller kan købe ind på de her retainer-aftaler. Og det er netop, man kan ringe til, til de her virksomheder og sige, nu har vi behov for hjælp, og så kommer de ud og hjælper med det. Noget af det, som øh, jo er det svageste led i de her virksomheder, det er jo, at upatchede systemer, websider, der ikke bliver holdt opdateret, embeddede systemer, porte, der er åbne til internettet. Øh, svage kodeord, som bliver brugt i, i flæng rundt omkring i vores services. Og også sådan noget som services, der bliver glemt, det vil sige noget, der skulle have været slukket for, man ikke er blevet det. Øh, så er der lidt omkring øh, folks øh, hvad hedder det? ikke troværdighed, men folks øh, der er lidt omkring de her services, der skulle have været slukket for. Øh, der er kompleksiteten i virksomheden. Og så er der folks øh, troværdighed, og man så må sige, at øh, folk er for godtroende, at man kan få dem til at trykke på, på øh, phishing links, eller vishing, øh, altså hvor de bliver ringet op, eller smishing, det vil sige sms-kald øh, osv. Så, så, så folk bliver udnyttet af det her, fordi det er ofte er medarbejderne i virksomheden, der er det svageste led. Og øh, hvis man sådan ligesom skal starte med forankring i det her, så skal man starte med dem, der sidder på pengekassen. Fordi det er jo ofte der, hvor at vi skal have vores funding til at kunne komme i gang med det her. Og hvis man lige kigger på, hvad er formålet med det her så? Dem, der sidder på, på pengekassen, det er jo lederne, og de har et lidt anden vinkel til det her. Fordi de kigger på det, der hedder CIA-træden, som er afbilledet her, eller afbilledet her til venstre. Og øh, den danner rammen omkring vores forretningsmodel. Confidentiality jamen det er jo et spørgsmål om, om vi vil have data til at ligge i hvad skal man sige, hænderne af dem, der ikke skal se det her. Det vil sige, at vi skal have noget fortrolighed i vores virksomhed. Så er der noget integritet, det vil sige, at data må ikke blive ændret, og så skal vi også have availability, det vil sige, at vi skal jo kunne tilgå vores data på alle tider af døgnet, og, og ja, hvor i verden det nu måtte være. På højre side herover, der har vi et, et omrids af det, der hedder ISMS'et. ISMS'et er en del af det, der hedder ISO 27000. Og ISO 27000 er et rammeværk, der beskriver informationssikkerheden i virksomheden. Og det er her, ledelsen kommer ind, fordi forankringen er sådan et rammeværk, men det sker hos ledelsen, så det er ledelsen, der har det overordnede ansvar. Og det er også ledelsen, der har ansvaret for at se til, at det her bliver ført ud i livet ned i virksomheden. Som andre ord, så er det ledelsens forankring og sikkerhed ned i virksomheden. Og det er jo en del af det, man kalder compliance, det vil sige, at virksomheden skal arbejde i overensstemmelse. Og øhm, når man skal arbejde i overensstemmelse, jamen så øh, er det jo alle skal arbejde ud fra samme udgangspunkt. Så det vil sige, at hvis et dokument bliver øh, opdateret, så skal vi sikre os, at alle ned i virksomheden læser det her dokument. I hvert fald dem, der har øh, forankring og ejerskab af det her. Så, så det er bare for at nævne nogle af de her ting øh, omkring selve rammeværket. Hvis vi så lige dykker ned i faserne, lad mig lige gå tilbage en gang, fordi det er sådan, at nu man har de her overordnede rammeværk, så er der jo en overordnet IT-sikkerhedsplan. Og den IT-sikkerhedsplan skal jo sikre os, hvad er det, vi gør i tilfælde af nedbrud eller at der sker utilsigtede hændelser. Under den, der ligger faktisk også en IT-beredskabsplan. Og den plan har også en afart af det, der hedder IT-sikkerhedsberedskabsplan. Og det er det, vi kommer til at snakke om her, så derfor vil jeg lige gå tilbage til den. Hvis vi så siger, okay, nu er der sket noget i virksomheden, der er kommet en event ind, vi ved ikke, hvad den event er, den skal vi jo have fundet ud af, hvad der så sker med. Inden vi når til den, så skal vi jo have forberedt noget, og det er preparation-fasen. Der skal vi have forberedt, at vi har vores værktøjer, vores dyre, vores kapacitet, vores folk på plads, og alt det, der skal være klar til netop at kunne håndtere en event af ukendt karakter. Og det vil sige, at der, når det her kommer til sikkerhedsafdelingen, så skal vi jo kunne identificere, hvad er det, der er sket. Der er noget hændelse her, der er måske ud over det normale. Og der vil vi gerne kunne analysere på, filer og netværkstrafik osv. osv. der begynder vi, når nu at vi deklarer, eller erklærer det her som en hændelse, en skadelig hændelse eller hackerangreb, at vi skal kunne analysere på det her. Så sætter man den her incident response plan i gang. Og det, der så kommer til at ske her, det er, at identifikationsfasen den har til formål at få fundet ud af, hvad er det, der sker imod os. Hvem er det, der kommer ind? Hvordan er det, I gør? Hvad er det, der er udfaldet det her? Når man ligesom begynder at finde ud af det her, så må man også finde ud af, hvad skal der til for at stoppe det? Og det er så her, vi rykker over i det, der hedder containmentfasen. Og den containmentfase har til formål, at man begrænser spredningen og begynder at øh, hvad skal man sige, indramme den problemstilling, der nu er kommet. Og øh, når vi begynder at arbejde med det, at vi kan se, at nu har vi stoppet spredningen, så kan vi begynde på, eradi øh, på eradication-fasen. Det vil sige, at vi skal have slettet alt det, der er kommet ind, som vi ikke vil have. Øh, og måden man kan gøre det her på, jamen, det er jo at finde ud af, hvad er det, der er kommet ind i første omgang i vores identification-fase. Og når vi kan det at sige, hvad er det det her, hvis det er malware, hvad er det for nogle filer, processer, ikke procedurer, men, men øh, schedule tasks og sådan noget, den spænder op, så kan vi begynde at, at se karakteristika af det, og så kan vi begynde at putte det ind i vores forsvarsværker, og derved begynde at lukke ned for det. Og når vi har det her, vi kan begynde at søge op, hvilke maskiner, der er ramt af det her, så kan vi begynde at udradere det, altså sige slette det her, der er kommet inden for dørene. Og til sidst så vil vi gerne over en recovery-fase, det vil sige, at nu skal vi genskabe til vores almindelige drift. Og så er der den sidste funktion, der hedder lessons learned. Mellem recovery og lessons learned, der er nogle gange virksomheder, der tager den beslutning og siger, at vi har en monitorfase for en uge eller måske 14 dage, for at se, er der noget, der har overlevet det her angreb, overlevet fra angrebet. Så hvis der skulle ske en reinfektion, så kan vi hurtigt lukke ned for det og få det håndteret og kommet videre. Og lessons learned er så det sidste, vi samler op på. Det vil sige, der har vi jo alt det, der er lært undervejs, det bliver puttet ned her, og så bliver det gemt. Og så er det meningen, at man holder et afsluttende møde og laver en rapport på baseret på det her. Fordi så er der de korrigerende handlinger, der skal til for at mitigere at det her, skulle ske igen. Lidt omkring, hvordan man eskalerer. Det er jo, når noget sker, jamen så skal vi jo kunne eskalere rigtigt. Og det vil sige, det er jo, det nøglen til et succesfuldt øh, response. respons. Hvis det er almindeligt trivielt phishing, det har vi set, det er en gammel onkel fra Uganda, som pludselig udlover øh, 12 millioner dollars eller et eller andet ved, at vi så skal betale nogle penge, og så kan vi få det fri. Det er øh, sådan rimelig trivielt, og det vil sige, det kan vi hurtigt blokere i vores øh, filtre og anti-spam løsninger osv. hvis det er spear phishing det vil sige målrettet mod nogle øh, specifikke personer, jamen så, øh, hvad hedder det, kan vi begynde at gøre en lille smule mere for at se, hvad er det så, der er sket på de her computere. Det er level 3, jeg snakker om her. Og øh, der kan vi hurtigt få bedre afkræftet, at der sket noget eller ej, kan vi lave en hurtig indledende efterforskning og få det her øh, bekræftet eller afkræftet, men så kan vi også hurtigt komme videre. Og øh, den sidste i level 4, jamen det er jo simpelthen, øh, hvis vi bliver udsat for en eller anden form for, for målrettet angreb, og der er held med, at man får øh, afleveret sin payload, eller man får hævet data ud til pågældende, man har øh, forsøgt at fiske hos, Jamen, så skal vi have lavet en dybdegående analyse på, hvad var det, der skete helt konkret. Er der kommet malware ind, og i så fald, hvis der er, er det kommet ind, hvordan får vi håndteret det, eventuelt for isoleret maskinen. Og næste er også, hvis data er afgivet, hvordan får vi så håndteret det? Det kan være brugernavn, adgangskoder kort og kort osv., så man får spærret det her og, og håndteret det efter øh, gældende retningslinjer. Hvis man vender det lidt på hovedet, så kan man sige, at her er der er lidt en nedkogt version af det, man kalder playbooks. Det vil sige sådan lidt en, en aktionsliste øh, for, hvad det er, vi gør. Phishing, øh, som den øverste, den er gul, det vil sige, det kan gå begge veje. Hvis der er data givet ud, så skal vi kunne håndtere det. Men hvis ikke, så er det egentlig bare et trivielt angreb. Phishing link skal vi være lidt mere opmærksom på, og vi vil gerne lige undersøge lidt mere, hvad var det, der skete, og hvordan mitigerer vi det her er der givet nogen data ud, eller er der kommet data ind? Og så den næste, det var den her, hvis, hvis hvad er det, spearfishing angrebet havde haft succes, så skal vi gå lidt mere i, i, dybden. Der er lidt omkring, om man kan putte filerne ind i et manuelt lab, eller et dynamisk lab, eller automatiseret lab, undskyld. Og lidt omkring, om data var indsamlet med eller uden write-blocking, det er skrivebeskyttelse, kommer jeg ind på lige om lidt. Øhm, og så også lidt omkring, øh, om vi har lavet en, en fjernanalyse af det. Og hvis vi har et værktøj, som eksempelvis Velociraptor, jamen så kan vi måske lave en fjernanalyse af, lave en hurtig indledende efterforskning på, hvad var det, der skete her. Og så er det også noget omkring, om vi skal anmelde til myndighed eller ej. Øh, og det her det er jo sådan en, en, høj severity, fordi det er noget, der kan potentielt se et stort skade i, i, vores virksomhed. Her der er lidt omkring øh, nogle af de planer, man skal have styr på. det, det er et par, min bud på et par action cards. Og øh, action cards er simpelthen en, en øh, spiseseddel for, hvad er det, vi gør i en given situation. Og det er også noget af det, vi som sikkerhedsteam kan stå over for ledelsen og sige, det er det her, vi gør. Er det godt nok eller ej? Og øh, så kan ledelsen jo tage et bestik af det øh, og sige, Men, det er fint nok. Hvis man så kommer ud for et incident, når man siger, at der manglede faktisk nogle steps, jamen, så er det noget af den læring, vi tager med herfra og fylder ind i for eksempel sådan nogle action cards som det her. Noget af det, som er også vigtigt i det her, det er, at man, man dokumenterer, som man kommer derud af. Jeg har forsøgt at lave sådan en checkliste, hvor man siger, holder styr på, hvilke sagsnumre er det, hvilke telefonnumre er der til mine kollegaer, hvilke artefakter blev samlet ind, og af hvem og hvorfra. Så vi begynder at være sådan en lille smule minutiøse omkring, hvordan vi samler data ind. Og her kan det måske være en fordel at have en kollega, som kan hjælpe med den slags. Fordi når man skal sidde og analysere og indsamle data, så er det måske meget rart at have en, der kan hjælpe med at beskrive undervejs. Altså sådan lidt notar. Øhm, fordi det er ikke altid, det går som, som øh, beskrevet, og det vil sige, der skal vi være parat på at øhm, hvad hedder det, ja, have noget hjælp til at kunne gøre det, fordi der, der sker som oftest mange ting, når et den går i gang. Der er sådan lidt en kaosfase. Øhm, når stormen rammer, man så må sige, så, så, skal vi jo holde øje med nogle, nogle specifikke ting. Det er jo sådan noget som ransomnoter, hvis det er ransomware -angreb. Hvis der er øhm, Skadelige ændringer, det vil sige, at, at uh, malware eller uh, de kriminelle forsøger at afinstallere sikkerhedssoftware for eksempel, så vil det være sådan en, en, en tiltale af, at nu sker der noget, der ikke er, som det skal være. Skadelige events som login-forsøg, kontakt til skadelige hjemmesider, installation af skadelig software, eller uh, som uh, mangler lidt her, uh, det er elevering af rettigheder. Det vil sige, hvis en bruger forsøger at blive admin uh, baseret på det, der nu er tilgængeligt, det her med, med privilegie-eskalation, som det hedder, det er noget, man ser ske ofte, fordi de kriminelle vil jo gerne have, at man kan installere software, således de kan bevare det, der hedder persistens, det vil sige, at de kan komme tilbage til systemet på et senere tidspunkt. Så, så det er noget af det, vi skal holde øje med. Når noget så går galt, så skal vi jo have etableret en eller anden form for, for samlingspunkt. Det kalder man et war room. Og så skal man have uddelegeret opgaverne, og så skal man have lavet et samlingspunkt igen for, hvornår vi, vi følger op på det her. Enten så sidder man og arbejder samlet, eller også så har man et aftalt tidspunkt, hvor man mødes. Det kan være hver fjerde time eller ottende time, hvad man nu finder ud af her. Og så farvet af min fortid, så husker at anmelde til myndighederne, hvis man vil det. Og i dag, der kan man altså få fat i, i Politiets Nationale Cybercrime Center direkte. Der kommer lige et link til det lidt senere. Når noget rammer, så skal vi jo som sikkerhedsteam også hurtigt kunne finde ud af, hvad er det, der rammer. Og her har jeg prøvet at sætte op sådan en, et lab. Og hvis man starter fra højre og bevæger sig over mod venstre, så er det, jeg har prøvet at beskrive her, det er egentlig bare et image af vores fysiske system. Så det vil sige, det er en komplet image af hele vores fysiske computer. I den her computer, der skal selvfølgelig være installeret noget, nogle tools, som vi kan gøre brug af, når nu vi skal analysere malware eller filer, eller gå på nettet for at se på, på skadelige hjemmesider så osv. osv. Inden i den her, der er det måske, eller der er det i hvert fald meningen, at man skal have en, en virtuel maskine. Det vil sige, at vi kan køre for eksempel sådan noget som Remnux og Flare VM op, således at vi kan se noget dynamisk malware lab kørende, og så se, hvordan opfører de her filer sig, hvis det er malware, vi har fået ind. Og så til øh, over i det grønne felt herovre, altså herover, der øh, er det meningen, at vi skal kunne have en, en adgang til internettet igennem noget VPN. Så det vil sige, at nogle af de her VPN-tjenester, man kan købe sig til ud på nettet, de maskerer vores IP-adresser, og det er det, vi gerne vil opnå, også for at opretholde en isolation. Og her der er det jo meningen, at man kan tænde og slukke for det netværk efter for godt befindende, og efter hvad man beslutter sig for. Og så er det bare adgang til internettet. Det kunne være en måde, hvordan sådan noget her kunne se ud på. Og noget hardware, jeg har sådan kommet med et eksempel på her, det kunne være en lille router, en netværks-switch, og så en lille Intel NUC. Og på den, der kan man så installere for eksempel Proxmox, hvor man så kan køre flere virtuelle maskiner op, som så kan køre sådan et malware-lab her. Og noget af det, jeg kan nævne i flæng her, det kunne være Kali Linux, eller bare en Linux-maskine. Windows med for eksempel FlareVM installeret. FlareVM, det er en softwarepakke, man kan installere, som er udviklet af Mandiant. Og så kassen det er, at man kan installere en server, der, der kan supportere streaming-apps direkte op til sin browser. Og det kan gøre, at vi pludselig har et miljø, hvor vi kan, i hvert fald for kassens vedkommende, øh, sikre os, at vi ikke inficerer vores egen host, når nu vi sidder og arbejder. Og det der egentlig også er min, min pointe her, det er, at det behøver ikke at være super dyrt at komme i gang. Det vigtigste er, at man begynder at arbejde med det. Fordi på sigt, så vil man også erfare, at noget af det, det vil være nok, og noget af det, det kræver, at man opgraderer måske investerer noget, noget software undervejs. Hvis man har noget gammelt hardware, der alligevel står og trækker støv, så prøv at installere Proxmox. Prøv at få den her Hypervisor op og køre. Start op med, hvad hedder det, Remlux, Linux, Kali Linux eller Flare VM. Hvad I synes, der, der kunne have interesse for jer. Det vigtigste er, at det skal virke for jer, den dag, der går galt. Og det er noget af det, som vi også kommer til at snakke lidt om her, fordi når det skal virke for jer, så mener jeg også, at det, der kan virke simpelt her i fredstid, det bliver besværligt i kaostiden. Og, og sådan et incident her. Hvis man sådan skal kigge lidt omkring øh, hvad hedder det, dataindsamling, øh, der er jo den traditionelle forensic-måde, det vil sige datareplikering af, af medier, øh, og, og download af filer osv., det kan godt være lidt tungt og trivielt. Og, og noget af det, som fremtiden byder på her, det er, at vi skal kunne arbejde lidt mere agilt, det vil sige, at vi skal kunne indsamle data over netværk, så ikke vi er afhængige nødvendigvis af en write blocker. De her gamle hvad skal man sige, teknologier er stadigvæk til stedeværende. Fordi hvis vi har en kriminel hændelse i vores virksomhed, så er det meget rart at kunne gøre den her dataindsamling på rigtig vis. Og det er jo også, så, hvis det skal holde i retten for eksempel, så er det nødvendigt at have sådan noget udstyr som det her. Hvis ikke man har det som en hardware-del, der er vist her, som er en Tableau, men så findes der noget, der hedder Paladin eller Kane Linux, som man kan bootte op fra en maskine og så lave de her datasikringer. Det er så afbildet herover. det er hvad det? autopsy, som er et forensic værktøj, vi kan mounte de her udlæsninger op med og begynde at lave vores dybdegående analyse. Men for fremtiden, der vil det jo kræve, at vi er en lille smule hurtigere ude, fordi en forundersøgelse, det kan jo betyde, at vi skal have et program, for eksempel som Velociraptor. Velociraptor er for dem af jer, der ikke kender det, et program, man kan installere, hvor man har en server, og så har man en masse klienter. Og øh, fra serveren, der kan man sende queries ud til alle de her klienter, vi har på netværket. Og på den måde, så kan vi begynde at se, hvis der er noget skadeligt af karakter inde på vores netværk, og vi har identificeret det her i vores øh, identification-fase, så kan vi skyde IOC'er ud, altså Indicators of Compromise. Det kan være hashværdier, det kan være jar eller hvad vi nu har fundet ud af, og så kan vi få et ret hurtigt svar af, hvilke maskiner er inficeret af den gældende malware, eller har de her skadelige filer liggende. Så det er en måde at håndtere det her på fremadrettet. Noget af det, som jeg vil kigge lidt på, det er sådan lidt, jeg vil ikke kalde det en valgfaldsmodel, men alligevel en forundersøgelse kan give præsidens for, at vi samler noget data ind, som så kan give præsidens for, at vi kommer ind og får lavet en rigtig forensic analyse af det, der er sket. Og det er i tilfælde af, at der er sket noget skadeligt. Så en god forundersøgelse kan danne grundlag for rigtig mange efterundersøgelser. Og hvis man nu er, hvor man siger, at vi skal lave en rigtig dybdegående analyse, noget dybdegående forensics, så er det måske her, vi skal hive vores retainer-aftale ind og sige, at vi samler data efter bedste evne og efter best practice, og så kan man give det videre til sin retainer-aftale. Lidt omkring clouden, det er jo de udfordringer, der ligger der. Og jeg har prøvet at rise noget af det op. Jeg kan ikke have alt med i dag, desværre. Men Kubernetes, VM, eller virtuelle maskiner, og Docker, er jo noget af det, der, der giver os nogle hovedpiner, specielt docker og Kubernetes, fordi når nu vi øh, har nogle af de her services kørende, så er det jo ofte, at, at nogle af de her øh, udbydere, eller hvad skal man sige, udviklere, de tager noget kode fra nettet, og det skaber sådan lidt en supply chain angrebsmulighed, fordi hvis vi henter noget ned fra nettet, der ikke er valideret eller testet, så ved vi heller ikke, hvordan det opfører sig. Og hvis nu der er nogle kriminelle, der har adgang til at kunne komme ind og, og putte skadelig kode ind i de her øh, workflows, som det i virkeligheden er, de her, øh, hvad hedder det, øh, procedurer, der, der gør, at vi kan få tingene op at køre, jamen så kan de have et skadeligt fodfæste. Og det man så skal spørge sig selv om, det er, hvordan tester vi det her efter? Har vi nogle programmer, som for eksempel Snyk eller JFrog, der kan øh, prælæse koden, inden det bliver aktiveret? Og i så fald, hvis der så sker noget skadeligt, hvordan får vi op, øh, ophøjet det, eller hvordan får vi opdaget det, og det er jo noget af det, der kan skabe en udfordring fremadrettet, hvis vi begynder at bruge mange cloud-tjenester. Og noget af det, som kan være en udfordring også, det er, hvor lang tid vil det tage at downloade noget? Hvor lang tid vil det tage at få fat i data? Hvis jeg har en virtuel maskine kørende, og den fylder 3-5 terabyte for eksempel, hvor lang tid vil det tage at downloade det? Og har vi som sikkerhedsteam kapacitet til at kunne analysere på sådan nogle filer her? Fordi det næste, man så skal huske på, det er, det vil tage lang tid, og det kræver jo faktisk også en, en ret kraftig maskine for at kunne løbe så mange data igennem. Øhm, hvis vi lige prøver at kigge lidt på, hvad er det gode bevis, og eksempelvis også an, øh, anmeldelse til myndighederne. Hvis vi lige starter med at anmelde til myndighederne, så er det jo lige kommet ud med her i, i talende stund, øh, og vi har april 2023, der har de øh, fra politiet anmeldt, at de har et øh, response team, som kan hjælpe mod cyberangreb og indsamle data til politiet, således de har noget rigtig data, eller noget ordentligt data, og kunne hvad hedder det, efterforske ned i. Der er et link hertil, hvor I kan se mere om det. Og noget af det, som de gerne vil sikre sig, det er jo sådan lidt baseret på nogle af de svar, man får tilbage, det er jo, at det her har været et, øh, hvad det, beskrivelsen tidligere, at hvis politiet ikke modtager oplysninger omkring, hvad der er, der er sket i den anmeldelse, man, man afgiver, så kan det betyde, at politiet potentielt ikke har mulighed for at efterforske sagen. Og det er det, man prøver at forsøge at rette op på, ved at have sådan en øh, kapacitet som det her, vil jeg indtage. Øh, men I kan læse mere om det inde på Sikker Digital. Og målet er egentlig, at når vi laver noget dataindsamling, så skal det kunne bevise pointen. Så hvis vi har en endpoint her, der er, er udsat for eksempelvis noget malwareangreb, så kan der være omkringliggende systemer, der stadigvæk slader lidt om, hvad er det, der sker her? Og det kalder man triangulering. Det vil sige, at det er flere indiser, der peger i samme retning. Og sådan nogle data skal vi indsamle, når nu er vi er i et incident. Jeg har prøvet at samle lige sådan en, en, en kort liste over, hvad, hvad det kan være. Og den er ikke udtømmelig, jeg vil jeg lige skynde mig at sige. Men trianguleringen, det vil sige, de øh, kilder, der kan bevise, hvad der, er, der sker omkring det pågældende system, dem vil vi gerne have fat i fordi det er jo også noget af det, der giver os en idé om, hvordan det kom ind, og i så fald, hvad der sker på systemet. Så skal der data bevise, hvad pointen er, hvad var det, der skete, og øhm, det skal jo selvfølgelig være let for kollegaerne at forstå, og også for retainer-aftalen, hvis man videregiver det til dem, eller myndighederne. Man skal kunne påvise og sige, at det her data beviser sådan og sådan i linje XYZ, fordi så har man mulighed for hurtigere at finde frem til, hvad I synes, der er det mærkelige i det her, og så kan andre verificere det. Data, der kommer ud af jeres observationer, det vil sige, at hvis I har puttet noget data ind i et malware-lab, som I har lavet en manuel analyse på, eller en dynamisk analyse, eller hvad det automatisk analyse, undskyld, jamen så kan det også være med til at opretholde et godt bevis. Fordi hvis I kan se, at den her malware opført sig på samme måde som i vores netværk, nu testede vi det i et lukket miljø, og det efterleder det her, så vi antager, at modus er for at stjæle data, eller for at inficere, for at låse, filer osv., osv. krypterer data, så kan vi begynde at påvise det på den her måde. Og så skal data være skaffet på lovlig vis. Man må ikke hacke sig vej i systemer. Det siger næsten sig selv, men det er taget med af en grund. Der er nogen, der tror, at man kan hacke sig vej frem for at bevise pointen. Hvis vi lige skal lave en hurtig opsummering over det, vi har snakket om nu her. Jamen, når det går galt, så skal vi sikre os, at vi har de rigtige retningslinjer og de rigtige procedurer og rammer for at lave det her. Fordi det, der er simpelt i dag, det er ikke simpelt, når vi er ramt. Fordi så vil der være en kaos, eller et kaos, som vi bliver ramt af. Og det vil sige, at, at tingene kan hurtigt blive uoverskuelige. Og det er det, vi skal prøve at komme til livs her ved at have en god forberedelse på det. Og nogle af de spørgsmål er det, jeg har læst op her. Noget af det, der selvfølgelig også er vigtigt, det er, at det bliver forankret hos ledelsen. Og ledelsen skal være med til at støtte jer i øh, jeres, øh, jeres øh, virke, og det vil sige, at det her skal også testes en gang imellem. Enten en skrivebordsøvelse, eller noget, noget red teaming og, og hvad hedder det, noget blue teaming, hvor der er nogen, der sidder og angriber, og nogen, der sidder og prøver at og beskytte. Øh, med andre ord egentlig at tæ teste sin øh, kapacitet af. Øh, og så er det jo vigtigt at få samlet op her også, hvad er det, der skal til, for at vi vil lære af det her, fordi når man laver sådan nogle skrivebordsøvelser her, eller bare tests, så vil man ofte lære noget af det, og det skal man jo selvfølgelig tage til sig, og man skal korrigere det, så man er bedre klar til, til når angrebet så egentlig sker. Nogle af de kilder, jeg kan anbefale, det er sådan noget som NIST, de har en incident handling guide, og så er der link til Crest Approved, de har lavet sådan det, de kalder en procurement guide, det er en incident response plan, og så Sands har også en incident response plan. Den har nogle år på banen, så, så man skal nok lige øh, korrigere lidt i det, men den er stadigvæk valid i forhold til øh, faserne og så videre. Og så er der en, en anden, den bog, der hedder Incident Response og Computer Forensics, øh, er også en lidt ældre bog, men beskriver rigtig godt de faser, man skal igennem, og mange af de metodikker, man kan bruge. Hvis du skulle have interesse for, for feltet her, så er det rent faktisk noget, jeg underviser i. Og hvis det øh, du synes, det lyder spændende, jamen så vil jeg anbefale, at du kigger på den her bog her. Og, og også vores hvad hedder det hjemmeside, den kommer lige om lidt, hvor du kan læse mere omkring, hvad det her går ud på. Det, jeg har nævnt her, er faktisk det, som vi kommer til at snakke om i faget i store hele. Der vil være en meget mere detaljeret grad af de her øh, øh, emner, vi kommer til at snakke om. Men den her bog vil være den jeg sigter efter, at vi arbejder ud fra den er skrevet af Jared Johansen og viser meget pædagogisk, hvad det er for nogle værktøjer og hvordan de virker, de her værktøjer for at få det til at virke øh, så effektivt og hurtigt for jer som muligt og også for jer som et opslagsværk dagene her er sådan lige forsøgt ridset lidt, lidt øh, ja, forsigtigt op dag 1, det er jo selvfølgelig velkomst til faget og lidt omkring hvem Kea er og hvordan tingene fungerer og så er der jo, øh, hvordan er hvad hedder det, incident den handlingplanen? hvad er faserne lidt mere i detaljen med, hvad det går ud på, og så også, hvad det er, hvordan det bliver sammenkædet sammen med vores beredskabsplan. Dag 2 er en intro til noget datasikring og, og, udlæsning og analyse, hvor vi kommer til at bruge en write-blocker, og vi kommer til at se, hvad vi får ud af sådan en udlæsning. Vi prøver også at kigge lidt på nogle af de muligheder, der er der på nettet i form af Paladin eller Kane, så vi har et live udlæsning, eller et live image, så vi kan udlæse data. Og vi skal også prøve at kigge lidt på, hvordan vi laver integritetstjek, hvis det er data, der ligger online på nettet eller fra netværksdrev og så videre. Dag 3, det er intro til Malware Lab og hvordan vi opstiller sådan en lab her på en sikker måde. Og så skal vi også arbejde med noget malware for at se, hvad er det, der sker i den her, det her lab. Hvad er det, vi kan se ud for de her ting. Og så skal vi også prøve at sammenligne lidt med de automatiserede labs, der ligger på nettet, og hvad der er fordele og ulemper ved de forskellige systemer. Dag 4, det er sådan lidt opsamling på det hele, og der skal vi lave opsamling på, på netop øh, udlæsning og analyse øh, osv. Og, og vi skal også kigge lidt på log -analyser. Min målsætning er også, at vi skal prøve at kigge lidt på, hvordan vi får, får scannet efter webshells på eksempelvis hjemmesider, så det vil også komme. Om det bliver dag 4 eller 5, det ved jeg ikke helt endnu, men det er i, i talende stund øh, på, på planen, så det kan I glæde jer til. De sidste to dage, det er opfølging og en lille hvad hedder det, udarbejdelse af en rapport. Det er, er også et ønske, fordi så får I kigget lidt på, hvad er øh, omridset af, hvordan man skriver en rapport, og hvad er det for nogle ting, der skal ind i. Det bliver en, en lille udgave set i forhold til øh, en virksomhed, men det giver et overblik over, hvad det går ud på. Og dag 7, det er simpelthen en forberedelse til eksamen. Så er der noget af alt det, vi har været igennem, vi har eller spørgsmål til, øh, så løber vi det igennem igen. Og hvis man er mod på det, så kan man også præsentere nogle af de emner til eksamen. Det er sådan, at til eksamen, der får man øh, 6-7 emner, man skal op i, og så har man forberedt en præsentation for hvert emne, og så skal man løbe det igennem, øh, hvor man får 10 minutter til egen præsentation og et kvarter til at besvare spørgsmål fra øh, eksaminator og sensor. Og så er der 5 minutters votering, Og det er sådan, eksamen fungerer. Det, som I lærer i faget det er selvfølgelig overordnet forankring af D4 i governance'en, hvordan man laver en ordentlig datasikring og en ordentlig integritetstjek, og det er med henblik på, at det skal kunne holde i retten. Så vil vi kigge på intro til forensics, og jeg har lavet en sag til formålet, hvor vi dykker ned i, hvad er det, der er sket her, og lidt omkring, hvad vi kan se ud fra programmer som CAPE, Autopsy og FTK-imager, det vil være primært Autopsy, vi arbejder med her, fordi den har nogle automatiseringer, der gør, at den kan læse filer igennem for os og lave det tunge analysearbejde. Så er der malwareanalyse, opsætning af et lab, og det vil ske ved hjælp af Remlux og også det, der hedder FlareVM, det vil sige, at FlareVM er en Windows-installation, hvor man har en masse værktøjer i og der sætter vi Remnux Linux op, som i det her tilfælde kommer til at fungere som router, og så har vi den som værende en router, der leger internet, eller agerer som internet, og så kan vi se, hvad der sker på den. Så vil vi også kigge på et værktøj som p studie der kan give os noget gennemskuelighed, hvad er det, der sker her, hvad er det, den her skadelige fil gør. Og så vil vi kigge på, hvordan sætter vi et ordentligt lab op i for eksempel VirtualBox, og også Proxmox, de to ligner til forveksling hinanden, på hver deres måde. Det er en af en dedikeret maskine, hvor at, at VirtualBox det er et stykke software, vi installerer på vores computer. Men vi laver et setup, hvor vi kan lave de her øh, analyse-labs. Så er det lidt omkring dokumentationen til en rapport. Og der vil selvfølgelig komme meget, meget mere. I vil få intro til forskellige værktøjer og øh, metodikker i, hvordan vi gør noget af det her. Så jeg er sikker på, at det bliver spændende. Øh, man kan melde sig til kurset her, hvis det skulle have interesse. Og det vil koste 9.900 uden bogen, og bogen koster ca. 500 kroner. Og øh, det inkluderer, at man kommer øh, på skolen, og det er typisk de dage, der nu øh, bliver beskrevet. Og det vil øh, inkludere noget aftensmad, og man starter klokken 5, og så slutter man cirka halv ni. I den her øh, fase her, der vil også være en masse opgaver, I får undervejs. Og øh, vi kommer til at møde en masse nye mennesker og få en masse forskellige betragtninger på det her felt også. Det er også noget af det, vi lærer af, at vi lærer hinanden i det her fag. Jeg er sikker på, at det bliver spændende, og jeg glæder mig rigtig meget til at kunne undervise i det her fag, for jeg holder virkelig meget af det her felt. Det er spændende, og det bevæger sig hele tiden. Og hvis der er spørgsmål, jamen, så er I velkommen til at kunne skrive til mig. Jeg har xleb Der kan I få fat i mig. Jeg håber at høre fra jer. På forhånd tak og have en god dag.